Kasper Guldager Jensen er arkitekt og partner i arkitektfirmaet 3XN. For ham er bionik en af de væsentligste kilder til at tænke arkitekturen på ny og opdage nye byggematerialer og måder at bygge på. Der har altid været en fascination af naturen, men ofte så er det ikke blevet realiseret, fordi vi som arkitekter og den samlede byggeindustri er lidt begrænset af at tænke firkantet. Og naturen er ikke firkantet, og heller ikke rationel. Den er meget mere organisk og mangfoldig. I Danmark har vi et godt eksempel på arkitektonisk design, hentet fra naturen. Den blå planet. Den blå planet er tegnet af Kasper Guldager Jensen og arkitektfirmaet 3XN. Akvariet er blevet kendt verden over på grund af dens meget karakteristiske form. En form, man finder flere steder i naturen, blandt andet som havets virvelstrømme. Virvelstrømmen er jo det, som kommunikerer sådan den arkitektoniske udformning udefra. At vi ser noget, som ikke er som andre akvarier, en stor kasse eller et industribyggeri, men noget, som er organisk og noget, som kommer fra naturen. Indvendigt så bruger vi hver af de her arme i virvelstrømmen til at skabe oplevelser og forskellige temaer. Så vi har Afrikas søer, vi har saltvandsområdet, vi har et område, hvor man kan klappe fiskene. Så på den måde så er de også med til at, hvad skal man sige, indrette bygningen funktionelt, og også med til, at man som besøgende kan lave sin egen shortcut til sin egen oplevelse. Så også den måde, man bevæger sig i den blå planet, er meget styret af den her tankegang. Når vi mennesker producerer og bygger huse, skaber vi en masse affaldsprodukter, der ikke kan genbruges. Naturen arbejder helt anderledes. Her er alt i et lukket kredsløb, og slet ikke noget, der hedder affald. Inspireret af det fænomen har Kasper Guldager Jensen og 3XN udviklet det, de kalder kredsløbsdesign. Kredsløbsdesign er en metode, vi har udviklet og arbejder med på tegnestuen, som handler om at tænke inspireret af naturens kredsløb. Affald eller spild, som vi ofte snakker om, hvordan vi skal minimere i arkitekturen, er jo i virkeligheden et begreb, der ikke findes i naturen. Så det er et menneskeskabt begreb. Så hvis vi tænker anderledes, så kan vi egentlig også måske afskaffe affald som koncept. Men kredsløbsdesign handler ikke alene om at fremme bæredygtighed. Bæredygtighed er nemlig ved at blive et forældet begreb i forhold til den nødvendighed, der er for at ændre vores fremtid. For os så er kredsløbsdesign meget mere end bæredygtighed. Fra at snakke om, hvordan vi kan bruge mindre energi eller udlede mindre CO2, så vil vi egentlig godt prøve at vende det om til at sige, hvordan kan vi gøre ting bedre? Hvordan kan vi lave bygninger, der kan bidrage positivt? Hvordan kan vi med bygninger være med til at rense luften? For eksempel i Berlin har vi vundet en konkurrence om et stort kontorbyggeri, hvor vi skal rense luften. Vi bruger et materiale, som er selvrensende og luftrensende, og på den måde er vi med til med bygningen at rense luften tilsvarende 500 træer i det centrale Berlin. Arbejdet med kredsløbsdesign har resulteret i udviklingen af et hus, der udelukkende skal bygges af det, vi normalt opfatter som affald. Helt overordnet er visionen for det biologiske hus at vise, at vi kan gå ud i Danmark, ud at tage restprodukter, ud at tage ting, som i dag ikke har nogen værdi, og egentlig bruge det og oparbejde det til værdifulde materialer, som vi kan bygge fremtidens bygninger med. Så vi er ude og se, hvor har vi overskudsmaterialer. Det kan være fra den tang, vi finder på strandene. Det kan være fra tomatproduktion eller sukkerroedyrkning. Så på den måde så har du sådan nogle naturligt bearbejdede egenskaber, som ligger og venter på at blive fundet ude i det danske landskab af restprodukter, som er med til at snakke om kredsløbsinspireret arkitektur.